to the ground. You're dragging me, it's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain, it sets me free. It's wrong, I can't think right. I love the better below you said.
my abs and the video all promiscuous. My style is ridiculous. Let's get. You see us in the club, we acting real nice. You see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. Wanna see you work your body. Giv ham lige en kæmpe hånd, det er en super godt måde. Hvis jeg nu var rigtig ringe, så ville jeg nok sige andenpladsen nu, men jeg har alligevel tænkt lidt over det, så jeg tænker bare, at vi går direkte til førstepladsen, så giver andenpladsen jo lidt sig selv. Så skal publikum lave i trømmeløb på loven igen, det er mega fedt, det er hjørnet herovre. Hvis nu alle sammen gør det, så bliver det super fedt. Kan jeg lukke til det? Kom så! Trømmeløb! Ja tak, det er fedt! Og vinderen er... den flotteste bil ved Caretech 2019. Det er der, hvor vi alle sammen er i, håber jeg. Det er Carsten Tøstesen, GMC 1500. Velkommen. Så er vi klar. Carsten, det er første plads. Ja. Har du regnet med det? Nej. Altså, nu er du jo jyde, kan jeg godt høre, så det, vi skal sådan hive det lidt ud af dig. Men du er lidt glad, ikke? Jo, men jeg synes, der er mange fine biler. Ja. Det er helt vildt. Det var heller ikke et nemt valg, det vil jeg ærligt erkende. Nej. Jeg kommer til at lægge sølvløst de næste mange nætter over det her valg. Ja, det er det. Det var godt. Fedt. Jamen, super flot arbejde. Hvis du lige skal fortælle lidt om bilen. Hvor skal vi starte inden her, hvis vi skal gøre det sådan, hvis vi nu får 2 minutter, ikke 3 dage? Nu er vi ved at lave inderskærmen til den. Så det er det sidste, vi mangler på at lave hele bilen? Ja, så her næste sommer, der kommer der kompressor på den. Så du kommer igen næste år? Ja, det tror jeg. Fedt. Jamen, vi ses næste år med kompressor. Giv ham lige en kæmpe hånd. Super stærk gået. Og så er det simpelthen, vi har en lille ekstra præmie. Men vi tager lige André her først. Vi skal lige have kåret for de bedste fælge også. André, en anden plads? Det er stort. Er det ikke godkendt? Jo, det er det i hvert fald. Der er mange biler. Jamen, det felt, der er med. Ja. André, nu skal jeg passe på, at jeg ikke husker forkert. Havde du ikke vundet et eller andet træf i udlandet også? Jo, det har jeg. Stort åbent træf i Tyskland. Best of show, så med højst point. Og hvor mange biler var det, der var med? Jeg havde ikke lige set. 1400. Det var bare for, om det var 50 biler, eller? Men det var 1400 biler, det er altså ret mange. Ja, mange biler. Stærkt. Jamen, jeg synes, det er virkelig flot og virkelig gennemført projekt. Du kan lige få lov til at blive her. Okay. Ja, så bare blive stående lidt, lige sidder mig. Fordi det er jo sådan, at vi skal have kåret de bedste fælge også. Kunne det tænkes, det var dig? Måske. Der er mange fine fælge, jo. Det er der. Har du selv lavet din fælge? Det har jeg. De er hjemmelavet. Hvordan har du lavet dem? Det er en original 14-tommer fælge, der hvor kanten er stukket af, og så er vi... Det er jo sådan, at vi har været 3 dommere været rundt og vurdere alle bilerne, og det er jo super svært. Og vi har som sagt brugt det her schema at gå ud fra, og så kan man jo selv vurdere, hvad der er bygget for. Men jeg synes, at det er super fedt, og super fedt, at have lavet så mange biler tilmeldt. Jeg er sikker på, at hele Caretech-teamet er super taknemmelig for, at I stiller så meget op, og sidste år var der vanvittigt mange, og jeg synes egentlig, niveauet er øget i år. Der har været væsentligt flere biler i år.
Og standarden er virkelig, virkelig høj i år, også i forhold til sidste år. Der er virkelig kommet meget op af. Så ja, men vi fortsætter festen lidt endnu. Så hæng ud og kig lige på bilerne her. Top 3 kan I lige holde det her. Se dem.